Hej og velkommen til den her video, hvor jeg vil vise jer, hvordan I gennemfører Teams-undersøgelsen ude på jeres skole. Mit navn er Linette, og jeg er ansat som forskningsmedarbejder på Teams-projektet. Jeg sidder i Aarhus på Aarhus Universitet og arbejder til daglig med undersøgelsen, og det vil være mig og min kollega Christina, som I ofte er i kontakt med på mail og telefon omkring den her undersøgelse. Det er også Christina og jeg, der sammen har lavet den her lille præsentation for jer, men det er kun mig, I kommer til at se i videoen. I dag vil jeg fortælle jer lidt om, hvad Teams er for en størrelse. Så vil jeg fortælle jer om, hvordan man gennemfører det sådan helt praktisk. Og så til sidst vil jeg vise jer, hvad eleverne møder på deres skærme, og samtidig give jer lidt informationer om, hvordan I selv kan afprøve det, inden I skal stå med det ude i klasserne. Teams er en undersøgelse i matematik og naturteknologi, og det står for Trends in Mathematics and Science Study. Teams er en kæmpestor international undersøgelse, som gennemføres i over 60 lande. Og det er IAA, det er den internationale forskningsorganisation, som står for at gennemføre Teams-undersøgelsen. Udover Teams, så er der i IAA-undersøgelserne også PEARLS, som undersøger læseforståelse i 4. klasse. Der er ICCS, som undersøger demokrati og medborgerskab. Og så er der ISIL, som undersøger datalogisk tænkning. Og det er i 8. klasse. Yes. Som sagt undersøger Teams matematik og naturteknologi. I Danmark gør vi det i 4. klasse, men i de øvrige lande, så er det både i 4. og 8. klasse, at det bliver gennemført. Det gennemføres hvert 4. år, og vi har været med i mange år i Danmark. Så det er en af de her undersøgelser, der går igen og igen og igen, og som vores politikere bruger, når de skal træffe beslutninger om undervisningen og hvordan de bruger ligesom vores data til både at sige noget om, hvordan går det fagligt i de her fag, men også hvordan går det med elevernes trivsel. Og Teams er opbygget på den måde, at eleverne de gennemfører eller løser nogle opgaver inden for matematik og naturteknologi på deres computere. Og det gør de ligesom i 2 opgavedele. Eleverne vil modtage forskellige kombinationer af opgaver, så de vil ikke modtage nødvendigvis det samme, som deres sidemand sidder ved. Og så vil de modtage et tilfældigt udvalg af opgaver, så det kan være, at de får nogle, der er for svære til deres niveau, og omvendt nogle, der er for lette til deres niveau. Men det er meget vigtigt, at de bare gør jeres bedste for at få eleverne til at svare så godt de kan. Vi undersøger ikke elevernes enkelte individuelle niveau. Vi undersøger, hvordan 4. klasser generelt klarer sig i de her fag. Og de her undersøgelsesmoduler, som eleverne de møder, de er lavet sådan, at det bliver gennemført ens i hvert land, så vi kan ligesom sammenligne resultaterne bagefter. Udover de her faglige opgaver, som eleverne kommer til at sidde med i 2 dele af undersøgelsen, så vil eleverne modtage et spørgeskema, som gennemføres til slut i undersøgelsen. Det gennemføres på computeren. Dertil vil I, der er lærere i naturteknologi eller matematik for den deltagende klasse, I vil også modtage et lærerspørgeskema online, og jeres skoleleder vil modtage et lederspørgeskema online. Og så vil forældrene til de deltagende elever modtage et spørgeskema på papir, som de skal returnere til jer. Det kommer jeg ind på lidt senere. Først og fremmest vil jeg lige sige, at der er post på vej til jer fra os. Og i den post, der vil I blandt andet finde en kuvert til hver af de deltagende elever. I den kuvert, der ligger der forskellige ting til forældrene, blandt andet det her forældrespørgeskema, som de meget gerne skal udfylde. Komme i en tom kuvert, som også ligger nede i den kuvert til dem, og lukke kuverten, og så returnere den til jer op på skolen. På den måde kan I stille og roligt indsamle de her spørgeskemaer og få sendt dem tilbage til os med den returpakke, I også gerne skulle have modtaget i pakken.
Foruden et spørgeskema og en tom kuvert, så modtager forældrene også informationer om sådan oplysningspligt og en forældrefolder, så de ved, hvad det her projekt det drejer sig om. Foruden de her kuverter, så vil I også modtage elevlabels med login-oplysninger, og det er nogle klistermærker, vi har lavet med hver elevs login. Så dem kan I uddele til eleverne, og så er det meget nemt for eleverne lige at sætte det klistermærke op i toppen på deres computer, så de nemt kan finde deres login. Og skulle de blive smidt ud af undersøgelsen undervejs, på noget tekniske problemer eller lignende, jamen, så kan de nemt lige bruge deres login igen og komme tilbage, hvor de startede, eller hvor de slap. Og så vil I modtage en udprintet vejledning til den undersøgelsesansvarlige, som ser sådan her ud. Det er ligesom Bibelen for jer, der gennemfører undersøgelsen, og jeg vil anbefale, at man altid har den her med, når man skal ud og gennemføre den. I må meget gerne tjekke op på, om den her kasse er ankommet hos jer. Hvis ikke I har modtaget den kort inden jeres undersøgelse, så må I meget gerne sige til, så skal vi gøre vores bedste for at få den ud til jer. Og når I har modtaget den, så må I gerne sørge for at sende de her kuverter med eleverne hjem så snart som muligt, så I kan få indsamlet de besvarede forældrespørgeskemaer snarligt og sendt dem tilbage til os. I har alle sammen fået den her jobfunktion tildelt, som hedder undersøgelsesansvarlig. Som undersøgelsesansvarlig, så er det jeres opgave for det første at få eleverne trygt og rart igennem den her undersøgelse. Men det er altså også jeres opgave, at den her undersøgelse bliver gennemført i overensstemmelse med de internationale standardiserede procedurer, som er lavet, så vi ligesom kan lave de her sammenligninger på tværs. Det er meget, meget vigtigt, at alt bliver gennemført på samme måde i hvert land, og derfor er der også i den her vejledning et helt udførligt manuskript, som I skal følge. Det kommer jeg også ind på senere. Skolens kontaktperson, det kan være dig, det kan også være en anden, men den person vil i hvert fald modtage på mail en digital elevliste, en digital forløbsblanket og vejledning til den undersøgelsesansvarlige. Og det er bare, hvis I gerne vil have den digitalt. Det er meget vigtigt, at I inden I starter på undersøgelsen, får de her dokumenter fundet frem. Så sørg lige for at snakke sammen med kontaktpersonen, hvis det ikke er jer selv, så I er sikre på at få de her blanketter. Yes. Undersøgelsen er bygget op på den måde, at man starter ud med en vejledning, hvor man gennemgår, sådan, hvordan man svarer på de forskellige elevopgaver og spørgsmål, der er i undersøgelsen. Den vejledning, dem gennemgår man sammen på klassen, og den tager måske en 10-15 minutter at gennemgå. Når man er færdig med vejledningen, så begynder man på den egentlige undersøgelse, og den er opdelt i 2 dele med opgaver. Opgave del 1 og opgave del 2. De er delt op af en pause. Det er meget vigtigt, at eleverne lige kommer ud og får rørt sig lidt. Måske en 20 minutters pause, hvor de lige kan få lov at få lidt ilt til hjernen før næste omgang. Og de 2 opgavedele, de tager 36 minutter. Og det er i de her opgavedele, hvor eleverne arbejder med faglige opgaver, enten i matematik eller naturteknologi. Så hvis de møder matematik i opgavedel 1, så vil de møde naturteknologi i opgave 2 og omvendt. Efter de faglige opgaver, altså efter opgavedel 2, så kan I vælge at indlægge en lille pause, hvor eleverne bare lige kan komme ud og få en lufter. Det er op til jer, om I gør det, eller om I bare går direkte videre med elevspørgeskemaet, som jeg til hver en tid vil anbefale, at de læser højt for eleverne og gennemgår på klassen. For at komme igennem det her, så skal I simpelthen bare følge de instrukser, der er i vejledningen til den undersøgelsesansvarlige. Det hjælper jer igennem det hele. Når I skal i gang med undersøgelsen, så kan I på forhånd dele et meget langt link til undersøgelsen med eleverne. Det kan I gøre via jeres intranet, eventuelt Aula. Men det er vigtigt, at I deler det her, fordi det er så svært at få testet ind ellers. Der kan gå mange ting galt med så langt et link, og vi har desværre ikke fået lov til at lave et kort link. Det er okay, at I deler den nogle dage inden undersøgelsen, fordi eleverne skal alligevel bruge deres elev-login-oplysninger for at kunne tilgå undersøgelsen. Så der er altså ikke nogen
risiko for, at eleverne de kommer ind og går i gang med undersøgelsen i utide. Alle elever skal have enten en computer eller en Chromebook. Det er de 2 enheder, som ligesom understøtter vores program. iPads er et no-go, så hvis I skulle sidde med elever derude, der kun har iPads, så skal I endelig sige til, så vi kan stille nogle computere til rådighed for jer. Når alle eleverne er kommet ind i klassen og har fået deres computer og åbnet dem, så skal de selvfølgelig lukke alle deres programmer, så de ikke har andet åbent end en browser, hvor de lige tilgår undersøgelsen på linket, og så kan I begynde at uddele deres elevlabels. Det er de klistermærker, jeg snakkede om før. På den måde kan I også hurtigt lige finde ud af, hvem er her ikke, og hvem er her, når I ligesom uddeler labels med hver elevs navn på. Og så må I meget gerne starte ud med lige at skrive undersøgelsens tidsplan op på tavlen. Altså et kvarters tid på vejledning, 36 minutter på del 1, en pause på x antal minutter, 36 minutter på del 2, eventuelt en pause på 5 minutter, og så et spørgeskema til sidst, som jeg vurderer plejer at tage cirka 30 minutter, afhængig af elevernes koncentrationsniveau til sidst i undersøgelsen. Det er bare noget, I kan vælge at gøre, sådan, for at give eleverne et overblik over, hvor langt de er med det her. Man starter ud med en vejledning, som sagt, som ligesom fører eleverne igennem alle de her måder, hvorpå de kan svare på spørgsmål og opgaver i undersøgelsen. Vejledningen den tilgås med en 4-cifret kode, den hedder 0000, og det er ligesom sådan en praktisk guide til, hvordan de kan svare på spørgsmålene. I gennemgår vejledningen med eleverne i fællesskab, og så skal I ligesom bare læse op i vejledning, eller i den her manual vejledning til undersøgelsesansvarlig, når I er klar. Jeg finder den lige her. Teams-manuskriptet, det introduceres ligesom på side 15, og alt, der står med fed, er ligesom ting, I skal læse højt. Ja, det begynder allerede fra vejledningen af. Alt, der ikke står med fed, er ligesom bare noter til jer. For eksempel står der her: når alle eleverne sidder på deres pladser, så noterer du tidspunktet som svar på spørgsmål 8 i forløbsblanketten. Derefter læser du følgende højt. Jeres skole er blevet udvalgt til at deltage i en vigtig international undersøgelse, der ser på, hvor gode børn rundt om i verden er til matematik og naturteknologi. Og sådan kører hele manuskriptet og guider ligesom jer igennem undersøgelsen. Den guider også igennem den her vejledning. Så I skal følge manuskriptet, der kommer på side 15, hele vejen igennem vejledningen. Vær også opmærksom på, at den her kode, den 4-cifrede kode 0000, den er også en del af manuskriptet. Så vent med at give eleverne den kode. Skriv den gerne op på tavlen, når den kommer i manuskriptet, når du er nået dertil, for ellers begynder eleverne at sidde med det enkeltvist, og så når de på forskellige tidspunkter at blive færdige med det, og ja, det kan skabe noget uro i klassen. Så jeg vil anbefale, at I gennemgår det slavisk sammen med eleverne i plenum. Når man er færdig med vejledningen, så går man direkte videre til opgave del 1, som tilgås med koden 6229. Igen vil jeg skrive den her kode op på tavlen, når den kommer i manuskriptet. I den her opgavedel, der sidder eleverne individuelt i 36 minutter og arbejder med de opgaver, de får op på deres computer. Eleverne de skal arbejde selvstændigt, de må ikke hjælpe hinanden, og du må rigtig gerne hjælpe dem med at få måske hjælp med noget oplæsning, eller for eksempel hjælp med noget teknik, eller hvordan besvarer du, hvordan finder du linealen frem, og de her ting. Men du må ikke hjælpe fagligt, og det er meget, meget vigtigt. Du skal bare sige til eleverne, at de skal gøre det så godt de kan. Er det rigtig svært, så vil det være udfordrende. Det kan være, at de får nogle lettere opgaver i næste opgavedel, eller de næste spørgsmål bliver lettere. Man gør dit bedste for, at eleverne de bare gennemfører så godt de kan, og de ved, at det kan være meget sværere, end hvad man lige havde regnet med. Og det er helt okay, at det er svært. Efter de 36 minutter, så er der jo selvfølgelig en lille pause, som I har valgt. Skriv gerne et tidspunkt, hvor eleverne skal være tilbage i klassen på tavlen, så de kommer tilbage til tiden. Så begynder man på opgave del 1, og den er præcis som opgave del 2. Hvis de har modtaget matematik spørgsmål i opgave del 1, så modtager de naturteknologi i opgave del 2.
Ligeledes er der en 4-cifret kode, som I ser her på skærmen, og den vil jeg igen anbefale, at når den kommer til jer i manuskriptet, så skriver jeg den op på tavlen, så eleverne kan starte samtidigt. De 36 minutter er ikke noget, I skal holde styr på. Eleverne bliver automatisk logget ud af programmet, når de 36 minutter er gået. Så derfor er det en rigtig god idé at vente med at give dem den her kode til, at I faktisk er nået dertil i manuskriptet. For ellers så starter eleverne på forskellige tidspunkter, og så står jeg og venter til sidst. Det er der ingen grund til. Elevspørgeskemaet til sidst, som sagt efter en lille pause, hvis I har lyst til det. Den tilgås også med en 4-cifret kode, og den indeholder en meget kort vejledning på elevernes skærme, og så læser man ligesom højt for eleverne. Og det gør man, det gør man ved at kigge i bilag B, som er i den her vejledning bagerst. Og der kan man ligesom bare læse alle spørgsmål højt. Jeg plejer at gøre det, at jeg for eksempel her i spørgsmål 2 vil sige, hvor enig er du i disse udsagn om matematik? Klik kun på en cirkel i hver linje. Jeg har brug for matematik til at kunne lære andre skolefag. Meget enig, lidt uenig, meget uenig. B. Jeg er god til matematik. Meget enig, lidt uenig, meget uenig. C. Jeg er god til at arbejde med svære matematiske opgaver. Meget enig, lidt uenig, meget uenig. Og sådan gør jeg hele vejen ned igennem, så eleverne har god tid til at sætte deres kryds det rigtige sted. Og så tjekker jeg lige op, når jeg når ned til enden af spørgsmålet, om alle er klar til at gå videre til næste side. Og så kører jeg ligesom videre. Jeg går som regel rundt i klassen, mens jeg læser det højt, så jeg ligesom kan følge med på elevernes skærme og se, hvor langt de er nået. Om de er kommet for langt og lige skal hakke bremsen i, eller om de lige skal have noget hjælp til at komme videre til næste spørgsmål. Men sådan fungerer det sidste spørgeskema, og det er ligesom det sidste, eleverne skal i den her undersøgelse. Ja. Og der er et link herinde til elevspørgeskemaet, og det har vi indsat, ikke fordi I nødvendigvis skal bruge det, men det kan være rart at have det i backup. Linket her, det er nødvendigt, hvis nu eleverne tilfældigvis er gået ud af programmet, eller der har været en computer, der er gået tør for strøm, og man må starte op igen. Men i udgangspunktet, så ryger eleverne altså direkte videre fra de forskellige opgavedele og ind i elevspørgeskemaet ind i vores program. Så det er kun en backup, at der er et link til elevspørgeskemaet her. Godt. Det er ligesom, hvordan undersøgelsen bliver gennemført ude i klasserne. Og hvis I har nogle spørgsmål til det, skal I endelig bare sige til. Jeg vil nu fortælle jer om nogle af de blanketter, I skal have udfyldt i forbindelse med undersøgelsen. Nogle af de blanketter, der kommer til jer digitalt til skolens kontaktperson. Den ene blanket, I vil modtage, det er ligesom en elevliste, som I kan se her på siden. Der er forskellige elever, 1, 2, 3, 4, 5 og så videre. Og den her liste, den indeholder ligesom elevernes loginoplysninger i den her kolonne 2. Det er elevernes elev-ID. Så indeholder den adgangskoden, de bruger, og det er alt, de finder på elevlabels i forvejen. Så indeholder den fødselsdag, køn, eksklusionsstatus og deltagelsesstatus, samt returnering af forældrespørgeskemaer. Det, I skal gøre med den her blanket, det er at registrere elevernes deltagelse herover i kolonne 7. Og i udgangspunktet skal I bruge den del af kolonne 7, som hedder hovedsession. Og det er ligesom, når I gennemfører med en hel klasse af gangen. Så noterer I hele vejen ned for hver elev. Der vil stå elevnavne herude i siden. Så noterer I hele vejen ned, om eleven har været til stede eller ikke til stede. Der er nogle forskellige koder, I kan bruge til det. For eksempel kode C. Eleven deltog i undersøgelsesdelen. Den sætter man nedad, så langt man kan. Så er der kode SA. Eleven deltog i undersøgelsesdelen under særlige forhold. Og så skal man ligesom beskrive i forløbsblanketten, som jeg viser jer lige om lidt, hvad de særlige forhold er. Så er der kode A. Eleven var fraværende i undersøgelsen. Så det er, hvis en elev slet ikke var til stede. Kode P. Forældrevæver tillod ikke deltagelse. Og kode NA. Eleven har forladt skolen permanent. Så
Når man har registreret alt det, både for opgavedelen og for elevspørgeskemaet, så skal man kigge på, hvilke forældrespørgeskemaer man har fået retur. Og der markerer man her i kolonne 8, om man har fået et forældreskema retur eller ej. Returnering af forældreskemaerne kan I også se heroppe i toppen. N, det betyder ikke returneret, og P betyder returneret. Yes. Der er få tilfælde, hvor vi ekskluderer elever fra undersøgelsen. I udgangspunktet vil vi altid gøre alt, hvad vi kan, for at alle elever kan deltage. I kan se heroppe, at eksklusionsstatusen f.eks. kan være elever med funktionsnedsættelse, som gør, at de faktisk de overhovedet ikke har mulighed for at deltage i undersøgelsen. Det kan være elever, som ikke taler dansk. Det kan være elever med vidtgående indlæringsvanskeligheder. Men i udgangspunktet er det her en undersøgelse med opgaver, som eleverne vil møde i deres dagligdag ude på skolerne alligevel. Det er faglige opgaver, der er lavet til 4. klasse. Så på den måde er udgangspunktet, at alle elever kan deltage. Hvis I er i tvivl om det her, om der er nogen, der skal ekskluderes, så vil jeg anbefale, at de ringer os op og lige får en snak om, hvorvidt den enkelte elev kan deltage eller ej. I udgangspunktet kan alle elever deltage. Yes. Når I har udfyldt den her blanket og forløbsblanketten, som jeg viser jer bagefter, så skal I sende den tilbage til Teams-kontoret. Det gør I på vores mail, og det er meget vigtigt, at I ikke ændrer filens navn, da den ligesom indeholder alle skolens ID-oplysninger. Så begynder I at ændre filens navn, så bliver det rigtig vanskeligt for os at få dem indtastet igen. Så vær sød og behold det oprindelige navn. Forløbsblanketten, den benyttes til at registrere undersøgelsens forløb. Der vil være nogle forskellige felter heroppe, som ligesom er beskrevet, eller sådan er udfyldt. Og I skal så udfylde f.eks. hvem er skolens kontaktperson, hvem var den undersøgelsesansvarlige, var det en Teams-medarbejder? Det var det ikke for jeres vedkommende. Er det en lærer på skolen, men ikke for den deltagende klasse, eller er det en anden person? Og så skal I gerne beskrive. Så f.eks. hvis vi var klassens matematiklærer, så skriver I andet, beskriv venligst, og så skriver du matematiklærer. Og selvfølgelig jeres navn op i undersøgelsesansvarlig. Så vil man skulle angive, om det var en opfølgning eller en normal session. Som ofte vil det altid være en normal session. Og så vil man skrive datoen. Og så kommer der en række spørgsmål om, for eksempel, hvornår gik man i gang med undersøgelsen, hvor lang var pausen, og har der været problemer med undersøgelsen undervejs. Ja. I forhold til opfølgningssessioner, så kan det være nødvendigt for jer at holde en opfølgningssession, hvis det viser sig, at der er for få elever, der deltager. I udgangspunktet går vi efter, at 95% af en klasses elever skal deltage i undersøgelsen. Så hvis I har mere end en enkelt eller 2 fraværende på dagen, så vil det være helt oplagt at lave en opfølgningssession. Den vil jo så bare være for de elever, der var fraværende den første gang, og så kan det ske i noget mere uformelle rammer. Man kan finde et gruppelokale at sidde i, for eksempel. Hvis I er i tvivl om, hvorvidt I skal lave den her opfølgningssession for at få alle eleverne med, så ring ind til os. Men i udgangspunktet vil vi gerne have alle eleverne med i undersøgelsen. Uanset om de er syge på dagen eller ej. Yes. Som noget nyt i år har vi fået lov at bruge hjælpemidler til elever med dysleksi. Det vil sige, hvis de bruger for eksempel AppWriter, så har de lov til det nu. Det havde de ikke før i tiden, og det gjorde undersøgelsen lidt besværlig at deltage i. Især i naturteknologi, hvor nogle af opgaverne kan være lidt teksttunge. Det må man gerne nu, og vi vil rigtig gerne have registreret, hvor mange der bruger det, og hvad det er, de bruger, og om det virker godt. Det er sådan nogle ting, vi også gerne vil have jer til at registrere i den her forløbsblanket. For eksempel kan I skrive, elev 01 brugte AppWriter, fungerede fint. Og det er noget, vi bruger internt her i Danmark, for lige at finde ud af, virker nogle hjælpemidler bedre end andre? Hvad er erfaringerne med det? Og skal vi
måske have lavet vores egne hjælpemidler til TIMSS-undersøgelsen i fremtiden. Men altså, vi behøver ikke vide præcis, hvilke elever det er. Så I kan skrive elev 01 eller elev 02, eller I kan bare skrive, at 3 elever har deltaget med AppWriter, og det virkede fint, eller det virkede ikke så godt. Og hvis I kommer til at skrive noget her, som er irrelevant, eller som ikke skal indgå, så skal vi nok slette det. Yes. Andre ting, der kan være relevant at skrive i en forløbsblanket, kan være f.eks. hvis der er et login, der ikke virker, og man bliver nødt til at bruge et ekstra login. På hver elevlabel vil der være 3 ekstra login, som hedder A på elevlabel, eller på de her elevlabels. Og hvis der er en elev, der ikke kan logge ind med sit eget label, så giver man den et ekstra login, og så logger de ind med et A. Og så vil man registrere, hvilken elev det er, der er logget ind med det login. Så man kunne fx skrive elev 04's login virkede ikke, så derfor har de logget ind med det ekstra login, som hedder login 28. Kunne det være? De her ekstra logins, de er også relevante i tilfælde af, at der er kommet nye elever til, siden vi har modtaget klasselisterne fra jer. Ja, igen, er I tvivl, så grib callen, så skal vi nok hjælpe jer så godt man kan. Når forløbsblanketten er udfyldt med de forskellige oplysninger og med svar på alle spørgsmålene dernede af, så sender I dem ligesådan som med elevblanketten ind til os på vores mail tims@edu.au.dk. Og det er meget vigtigt igen, at I ikke ændrer filens navn. Yes. Så har jeg tænkt mig, at vi skulle lige prøve det her Teams-program, så I kan se, hvad det er, eleverne møder ude i klassen. Eleverne vil, når de taster linket, så vil de komme ind på den her hjemmeside, hvor der ligesom er gjort klar til, at man kan skrive et elev-ID og en adgangskode. Så jeg prøver lige at taste et testlogin her. Og i den mail, som jeres kontaktperson modtager fra os, der vil der også være et ekstra, eller sådan nogle testlogins til jer. Og dem er I meget velkomne til selv at afprøve på jeres egen computer. Så behøver jeg heller ikke se med her, men det må I rigtig gerne altså selv sidde og køre de her programmer igennem, så I føler jer fortrolige med dem. Jeg forsøger lige at logge ind her. Og det er sådan ligesom det, når eleverne har modtaget deres login, så vil de også logge ind, ligesom jeg lige har gjort, og så vil de nå til den her side med vejledningen. Når I så er klar til vejledningen, så taster I koden til vejledningen. I læser jo højt fra manuskriptet nu, mens eleverne sidder i klassen. Og så kan man se, for at gå ind i vejledningen, så skal man trykke 0000. Bum. Og så starter vejledningen på elevernes computer, og I læser højt fra manuskriptet i vejledningen. Der står velkommen til Teams, og så bevæger man sig ellers igennem. Her der er, hvordan et ur virker. Der er sådan en timer inde i programmet, den på 36 minutter. Herude i siden kan de se, hvor langt de er nået, om de har svaret på alle opgaverne eller ej. Og så er der et linealværktøj. Her kan de afprøve, hvordan man svarer på de forskellige spørgsmål med en rullemenu og forskellige svarmuligheder. Man kan trække sit svar. Så kan man danne et par. Alt det her, det er noget, man gør lige så stille med eleverne, mens man læser i manuskriptet. Manuskriptet guider ligesom eleverne igennem, så I skal bare holde jer til alt det, der står med fed i manuskriptet, mens eleverne ligesom arbejder med det her. Og I må selvfølgelig rigtig gerne hjælpe eleverne, hvis der er noget af det her, der er lidt svært. Ja. Alt det her, det er bare guides til, hvordan man laver det. Og imens læser I højt fra manuskriptet. Nu når vi til den sidste side i vejledningen. Så står der her, for eksempel læser man højt nu. I er nu færdige med vejledningen. Klik på næste knap for at fortsætte. Så står der, alle skal nu kunne se en side med overskriften del 1. Ræk hånden op, hvis I ikke kan se skærmen med del 1.
I har nu 36 minutter til at arbejde med den første del af undersøgelsen. Læs hvert spørgsmål omhyggeligt og svar så godt I kan. Hvis I ikke er sikre på, hvad I skal svare på et spørgsmål, så vælg det svar, I synes er bedst, og fortsæt til næste spørgsmål. Hvis I bliver færdige med første del, inden tiden er gået, og I har gennemgået jeres svar, må I klikke på næste-knappen for at afslutte den første del af undersøgelsen. Herefter må I sidde stille og læse i en frilæsningsbog eller tegne på et stykke papir. Når I har afsluttet den første del, kan I ikke længere rette jeres svar. Har I nogle spørgsmål? Og hvis de har, så svarer man selvfølgelig på dem. Klik nu på adgangskodefeltet, skriv 6229 og klik start for at begynde. Og så kommer der ligesom nogle faglige opgaver her. Og det her, det viser jeg bare lige for os, for I kan se, hvad det er, eleverne møder. Axel har influenza. Klik på alle de ting, Axel kan gøre for at hjælpe sin familie med ikke at blive smittet. Lige på sit værelse, vaske hænderne tit, bære maske, og så går man videre til næste. Og så kan I se, at den blev blå derude. Det betyder, at jeg har svaret på den. Nu går jeg videre fra den her, uden at have svaret, og så er den grå. Så sådan vil I også kunne holde øje med, hvad eleverne, hvor langt eleverne er, om de har svaret på alle spørgsmålene. De kan gå tilbage og ændre deres svar, eller svare på et spørgsmål, de ikke har svaret på endnu. Men nu sidder eleverne og arbejder sig igennem de her forskellige spørgsmål, og det har de 36 minutter til, hvor du bare går rundt og er til rådighed for eleverne, hvis de har nogle spørgsmål. Ja. Alt det her, det er natur- og teknologispørgsmål, og de skal bare svare så godt de kan. Husk, I ikke må hjælpe dem med faglige ting. I må hjælpe dem med teknikken, oplæsning, men selve fagligheden, den skal de selv stå for. Du er nået til enden af del 1. Når der er 5 minutter tilbage af undersøgelsen, eller den her undersøgelsesdel, så siger man foran klassen, de 36 minutter til arbejdet med den første del af undersøgelsen er nu gået. Nej, det er løgn. Når der er 5 minutter tilbage, så siger man, programmet har allerede, eller vil snart fortælle jer, at der er 5 minutter til pausen. Hvis I er færdige med første del, kan I gå tilbage og besvare de spørgsmål, I ikke har besvaret. I kan også gennemse jeres svar. Når I er færdige og har afsluttet første del, skal I vente på, at de andre elever også bliver færdige. Og når de 5 minutter så er gået, så siger man, det er 36 minutter til arbejdet med den første del af undersøgelsen er nu gået. Hvis I endnu ikke har afsluttet første del, vil den automatisk afslutte, når tiden er gået på jeres computer. Så fortæller man, at de skal hoppe til pause og lade computerne stå, som de var. Og når de kommer tilbage på pausen, så fortsætter de bare ved at trykke næste, og så er man klar til igen at begynde på manuskriptet for anden del af undersøgelsen, som ligesom igen siger, nu skal I sidde ved den samme computer som før. I har x antal minutter, læs hvert spørgsmål grundigt, osv. Og så når I frem til koden på et tidspunkt i jeres manuskript, skriver den op på tavlen, og eleverne de skriver den ind i deres program. Så de kan komme videre med undersøgelsen. Så får de igen 36 minutter, og så får de nogle opgaver her. Ja. Jeg bladrer mig hurtigt igennem, fordi at pointen med det hele er jo bare, at eleverne de sidder og arbejder selvstændigt med det her. Jeg kan se, at der kommer nogle matematikspørgsmål. Yes. Og nu nærmer vi os vejs ende. Eleverne har knoklet i 36 minutter. Og så kommer man til elevspørgeskemaet. Så kigger vi igen i vores manual og læser højt. Velkommen tilbage. Jeg sidder alle ved den samme computer som før. Det siger man selvfølgelig kun, hvis eleverne lige har fået 5 minutters pause. I skal nu besvare et kort spørgeskema. Kan alle se den side, som hedder elevspørgeskema? Adgangskoden til at starte elevspørgeskemaet er 1451. Så den taster vi ind her. Skriv adgangskoden og klik på pileknappen. Og som I kan se, så hopper den ligesom direkte over i elevspørgeskemaet, som starter med en vejledning. Og så kommer alle spørgsmålene. Og det er her, jeg vil anbefale jer, at efter I har kørt vejledningen igennem, som også står i manuskriptet, så hopper I videre til bilag B i jeres manual, fordi der står alle de her sider, som eleverne møder i elevspørgeskemaet. Og så kan I læse højt derfra, så eleverne følges ad. Jeg vil som sagt altid anbefale, at de læser de her spørgsmål højt for eleverne, så de ikke sidder med det selv.
Man oplever tit, at så er der 5 elever, som skynder sig igennem for at skynde sig ud til frikvarter, og der er nogen, der tager rigtig lang tid om det. Og for at være sikker på, at vi får nogle retvisende svar, så er det en god idé at følges ad, så der er ikke nogen, der bare japper sig igennem. Ja. Jeg skynder mig lige igennem alle spørgsmålene her. Men det er faktisk det, eleverne møder, når de er færdige med at svare på alle spørgsmålene i den her spørgeskema-del, så vil der komme en side op til allersidst. Her. Mange tak for at udfylde spørgeskemaet. Gennemse dine svar. Når du har sendt spørgsmålet, kan du ikke ændre dine svar. For at indsende spørgeskemaet skal du klikke på knappen indsend. Så trykker eleverne indsend, og så kommer der den her skærm frem, som hedder mange tak for dine besvarelser. Dine svar er blevet indsendt. Når I ser den her skærm, så ved I, at alt er okay, og at elevernes svar de ligger inde hos os. De ryger direkte ind online. Så når I når hertil, så er eleverne faktisk færdige med undersøgelsen. Det skal gerne tage maks de her 3 timer, inklusiv pauser. Og så håber vi jo bare, at eleverne får en mega god oplevelse med de her faglige opgaver. Vi oplever tit, at eleverne synes, de er meget sjove. Selvfølgelig kan man være uheldig at opleve, at der er nogle svære spørgsmål, men man støtter dem så godt de kan, så skal det nok blive godt. Ja. Har jeg mere, jeg skal sige? Tag det stille og roligt. Støt jer til manualen. Den her vejledning til den undersøgelsesansvarlige. Læs den, inden I går i gang med undersøgelsen. I hvert fald lige orientere jer i den. I skal vide, hvor det her manuskript er. Hvis der er nogle ting, I har spørgsmål til, så kan det meget vel stå i den her manual. Har I brug for hjælp til, hvordan I udfylder blanketterne, som I skal udfylde og sende ind til os, så står det også her i, hvordan man gør. Så brug den endelig. Der er en indholdsfortegnelse forrest. Så det burde være til at holde styr på, hvor man skal kigge hen for at finde svar på sit spørgsmål. Kan I ikke finde svaret på et spørgsmål, eller har I brug for akut hjælp, så står vores telefonnummer også herinde på første side. Og I er meget velkomne til at ringe, når I står derude, hvis der er problemer. Så skal vi gøre vores bedste for at hjælpe jer igennem. Ja. Jeg tror, det var alt for mig. Husk, at eleverne skal have en frilæsningsbog eller nogle ekstra opgaver eller noget at sidde med, hvis de bliver færdige før tid. Og ellers så håber vi, I får en rigtig god oplevelse med at gennemføre Teams ude på jeres skole. Og vi hører rigtig gerne fra jer, hvis I har noget feedback eller nogle erfaringer, I har lyst til at dele med os. Slutteligt vil jeg bare sige tak, fordi I havde tid til at se den her video. Og tusind tak, fordi I er med i Teams-undersøgelsen 2027. Forundersøgelsen i 2026, men som er en del af Teams 2027. Vi er rigtig glade for, at I er med, og det er super vigtigt, at de danske elever er med i undersøgelsen, dem der bliver udtrukket til det. Så tak fordi I er med, og rigtig god fornøjelse.